til Odden Kirke, hvor sognepræst Jens Lyster afholder mindehøjtideligheden over løjtnant Peter Willemose, der døde i slaget ved Sjællands Odde 1808. Peter Willemose er født 1783 i Assens og kom som 12-årig ind som søkadet på akademiet. Som 17-årig blev han officer, og allerede året efter blev han chef for flådebatteriet nummer 1. Der senere kom i kamp med Nilsons eget admiralskib Elefant. I marts 1808 kom Peter Willemose ombord på prins Christian Frederik som chefens adjutant, hvor han kæmpede med lyst og mod, indtil en kanonkugle borttog det øverste af hans hoved. I våbenhuset er ophængt præstetavler samt en egetræstavle med navnene på de faldne for prins Christian Frederik. Kirken hænger en fornemt udført model af linjeskibet prins Christian Frederik. Den er lavet i 1914 efter den gamle konstruktionstavle. Modellens jolle siges at være udskåret af træ fra vraget. Lad os leve af dit ord som daglig brød på denne jord. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Kære venner, den fortælling, vi nu har hørt, den har jeg valgt til i dag, og udvalgt den blandt så mange andre, fordi jeg tror, at en forsamling som denne, hvor vi er mange, der i det daglige står med et stort ansvar, et politisk ansvar, et ansvar over for embedet, og frem for alt et ansvar over for andre mennesker, over for andres liv. Vi har brug for den selvbesindelse og den målsætning med vores liv, som fristelsesberetningen maner til. Kaptajn P.M. Staus, en krans ved mindestenen over de faldende. Efter mindehøjtideligheden i Odden Kirke afholder artilleriskolen på Odden et kontaktarrangement, hvor man bespiser de forskellige instanser, man har haft med at gøre i det forløbende år. Der er repræsentanter for fiskerne, kriminelle og ordenspolitiet, håndværkere, naboer, politikere samt repræsentanter fra Trondheim Kommunekontor. Trangtementet består af gule ærter med medister, flæsk og kogt hamburryg, som bliver skyllet ned med øl og snaps. Til dessert er der æbleskiver, og bagefter er der kaffe i officerslokalerne. Chefen for artilleriskolen på Odden, kommandørkaptajn P.M. Staus, byder velkommen. Og mens de spiser, går vi en tur ud i køkkenet.
spørge, hvor mange liter kugle er det, I har lavet? Om I er klar over det? Jamen, det er vi. Der er lavet til 1,5 mennesker. Jeg ved ikke, siger du, hvor mange liter det er? Det er mange liter. Ja, det er mange. 100 liter? Kugle er 100 liter? Ja, 100 liter er det i hvert fald gået. Er det så blevet spist op? Så godt så. Der er den tjert der tilbage. Ja, det stopper nok ikke engang med 100 liter, det tror jeg ikke. Der kan der være den der 30 liter, den har vi haft den 4 gange. Du er til at fortælle mig igen, hvor mange æbleskiver I har lavet. Nå. 500, siger jeg. Eller, hvor tidligt er I så gået i gang? Klokken 6 i morges. Så har I været i gang siden? Ja. Hvornår er I så færdige? Omkring 3,5. Så er det hele færdigt. Ud op, sæt den fast. Ja. Så far på. Efter middagen fortæller kommandørkaptajn PM Stout, hvad der er sket i det forløbende år. Lige herefter holder viceborgmester John Larsen en tale på kommunens vegne. Borgmester Johannes Holm er forhindret, og den 22. marts er ellers en fast dag på Johannes Holms kalender. Men i den situation her er Johannes Holm kommet dertil, hvor han også må tage hensyn til andre. Og derfor var det ikke ladet sig gøreligt at møde op. Jeg vil fra kommunalbestyrelsen og fra vores embedsmænd sige tak for invitationen herud igen i år. Forstår jeg, fordi du har det flotteste overskab. Ja, det er, I har du også ganske ret. Så vil vi høre, om du fortæller lidt om Villemose. Om Villemose? Vi har læst en masse bøger, men vi kan ikke finde ud af, hvorfor han er sølet. Vi kan finde ud af, at han er sølet. Ja, Villemose, altså Peter Villemose, han er født i Assens, og så kom han i tjeneste i søværnet som ganske ung og blev uddannet til søofficer og deltog, det han har nok været mest kendt for, det er slaget på Reden, hvor han deltog i det dog som på et mindre skib, men gjorde sig bemærket i kraft af sin mode og sin snarrådighed, sådan, og at det udmøntede sig senere i, at Nelson, den engelske admiral, han havde udtrykt over for daværende konge, at det var en dygtig søofficer, han havde der, og han kunne ikke forstå, at kongen ikke havde gjort ham til noget mere end det, han var, blot chef for en mindre enhed, som lå lige uden for København. Og så som det fremgår, så omkom han jo heroppe sammen med en del nordmænd og andre danske søfolk. Vi har læst, at han fik hovedet skudt af med en kanon. Det ved jeg ikke. Jeg så det ikke. Det er i dag mand.